Albert Grønbæk, da har vi kommet til en tid som Glimt-fansen har fryktet en stund. Du skal videre fra Bodø/Glimt til franske Rennes. Hvordan har du det? Og gratulerer med overgang forresten. Tusind tak. Nej, det er vemodigt, men jeg synes også, at det er på det rigtige tidspunkt. Det er noget, som jeg har ønsket selv, så det er med blandede følelser, at jeg rejser nu, for jeg har haft en helt vanvittig god tid i Glimt, men glæder mig også til at se, hvad fremtiden den bringer. Nu sitter jeg på et hotel i Sandefjord, og i morgen skal vi møde Sandefjord, og når det her kommer ut, så er den kampen spilt. Men hvordan blir det at spille din sidste Glimt-kamp? Det bliver specielt. Jeg har spillet sammen med rigtig dygtige lagkammerater og har fået sindssygt gode venner. Og venner, som jeg håber, jeg kan holde fast i. Så det bliver specielt at spille sammen med dem for en sidste gang. Men jeg glæder mig, og så skal vi få det bedste ud af det. Du har vært i Bodø/Glimt i snart 2 år. Hvor skal vi starte? Hvordan skal vi oppsummere tida du har hatt? Ja, nej. Jeg kom nok som en ung gut og har vokset rigtig meget uden for banen, men også på banen. Jeg synes, Glimt har været sindssygt dygtig til at udvikle mig og har kunne få så meget ud af mig selv. Det synes jeg har været imponerende. Så det er 2 år, som er gået vældig fort, og 2 år, som kanskje har været de bedste 2 år i mit liv. Jeg har nydt at være i Glimt. Selve kulturen, menneskerne og folk, der jobber i klubben, de er exceptionelle, så jeg kommer til at savne min hverdag. Og vil egentlig bare sige tusind tak til alle dem, som jeg har brugt den med de sidste 2 år. Du hadde en fantastisk udvikling i Bodø/Glimt. Du er per nu toppscorer i Eliteserien, du ble årets spiller i fjor. Er du overrasket over hvor fort det har gått, eller har det hatt en naturlig udvikling hele vejen? Nej, jeg tror ikke, jeg er overrasket. Jeg tror, jeg har altid vidst, at jeg havde det i mig. Det var egentlig bare at finde det rigtige system og finde det rigtige trænerteam, som vidste, hvordan de skulle bruge mig. Og så sætte mig sammen med en flok sindssygt dygtige fodboldspillere. Og det har Glimt formået at gøre. Så der skal også lyde en kæmpe stor tak til lagkammeraterne mine og staben, for uden dem, så havde det her aldrig været muligt for mig. Så det er et meget ydmygt tak, som jeg kommer med. Og ønsker selvfølgelig alle fra laget og klubben alt det bedste i fremtiden. Du har oplevet mange store øjeblik. Du scoret 2 mål borte mot Ajax, du har vundet serieguld, du har scoret kule mål mot Tromsø. Hva sitter du igjen med som det bedste øjeblikket? Der er rigtig mange gode øjeblikke, synes jeg, men der var selvfølgelig specielt at få serieguld. Det var mit første trofæ på seniorfodbold, og det vil jeg aldrig glemme. Og så med så fin en gruppe, det tror jeg var det mest specielle. Det er noget, jeg ser tilbage på med et stort smil. Og jeg er egentlig bare sindssygt glad for, at jeg fik den oplevelse med. Hvad er det vigtigste, du har lært i Bodø, som du kommer til at tage med dig til Frankrike? Det er et godt spørgsmål. Jeg har lært mange gode ting. Jeg tror, at det er vigtigt, det her med fortsat at have det sjovt, samtidig med, at du er seriøs. Og forsøge at elske det, du gør. For når du har det morsomt, så har du også lyst til at gøre det ekstra og yde det ekstra. Så jeg vil forsøge fortsat at have den gode energi og glæde mig til kampe og træninger, for det kommer man langt med. Så ser jeg overgangen omtales som den dyreste i norsk fodboldhistorie. Er det godt at give noget tilbage til Bodø/Glimt, når du drar? Ja, selvfølgelig. Det er en vældig fin historie, som vi kan lave sammen. Det betyder selvfølgelig mye, at jeg kan give igen i forhold til det, som Bodø har givet mig. Så det sætter jeg vældig pris på, og er glad for, at jeg kan give klubben noget lukrativt til fremtiden, og det er jeg sikker på, at det er en rigtig fin
hvad skal man sige, aftale for begge parter. Vi får begge rigtig meget ud af det, så det er jeg glad for. Du har fått mange gode venner i Bodø/Glimt. Blant annet har du jo bodd med Kasper Høeg. Er han glad eller lei seg for at du flytter ut? Nej, det er en blanding. Han vil mig det bedste og ønsker mig alt det godt i karrieren, men jeg kunne se på ham, at han var lei sig. Men han skal nok klare den. Han er omgivet af rigtig mange gode mennesker, som nok skal tage vare på ham. Så jeg er ikke et sekund i tvivl om, at han nok skal slå igennem, og han nok skal gøre det rigtig fint. Så han skal nok klare det. Så nu skal du til Rennes, en klubb som tidligere Glimt-spiller Anders Ågnes Konradsen har spilt i. Har du snakket med han i påvente av denne overgangen, eller hva vet du om klubben du skal til? Nej, jeg har selvfølgelig snakket en lille smule med han, men har egentlig også forsøgt at få mine egne indtryk af klubben. Så det bliver spændende at skulle rejse dit og se, hvordan det hele er. Det bliver spændende at se de kampe, vi skal spille, og forhåbentlig kommer det til at gå godt. Jeg glæder mig helt vildt og skal forsøge at gøre mit bedste hver dag, for det er en fantastisk mulighed, jeg har fået nu. Er det ret i preseason du går når du kommer dit, eller har de fortsat pause? Nej, jeg kommer til at gå ret i preseason. De kommer til at have kampe løbende, så forhåbentligvis så kommer jeg lige stille ind i det og lære det hele at kende. Så det er også en rigtig fin timing fra min side, at jeg kan bruge lidt tid med laget, inden at sæsonen går i gang. De får en spiller som er i god form? Ja, det kan man sige. Jeg er i fin form. Og så, nytt språk, nytt land. Skal du lære dig fransk? Ja, planen er, at jeg må lære det så fort som muligt. Jeg ønsker egentlig bare at komme i gang med at lære det med en gang jeg kommer derned. For jeg tror, det bliver skikkelig vigtigt i forhold til det her med at kunne forstå og også i forhold til at kunne tilbyde. Så jeg tror, det bliver en rigtig væsentlig ting, hvis jeg skal lykkes, at jeg også må lære sproget. I morgen spiller du også din sidste kamp. Har du noen ord du har lyst til å dele med Glimt-fansen før du drar til Frankrike? Nej, bare tusind tak for alle de oplevelser, og tusind tak for altid at være så positiv. Det er sjældent, at man finder så positive fans, så det synes jeg, de skal have at vide. Og så stort tak til alle de udebanekampe og hjemmebanekampe, hvor de har støttet os. Det sætter vi spillere pris på, så egentlig bare en stor tak. Du skal følge med på Glimt fremover? Selvfølgelig, hver kamp. Tusind tak og lykke til i Frankrike. Selv tak.